dag skal vi snakke om mundtlighed, og det er vildt fedt, fordi at jeg elsker at være mundtlig. Det er meget vigtigt, når man snakker om mundtlighed og fremlæggelser, at kropssproget er med. Man er åben, og man er smilende, og at man snakker direkte til publikum. Fordi ellers så fanger du ikke, og så lytter de ikke, og så synes de egentlig bare, det er vildt nederen. Ja. Okay. Helt basalt. Hvad er en samtale? Altså, en samtale, det er en udveksling af ord mellem to forskellige personer. Og en samtale, den har sådan lidt forskellige funktioner. Sådan helt basalt, der snakker man om de her tre funktioner, som den har. Det er, at den kan udveksle meninger og stemninger. Den kan markere sådan et hierarki mellem mennesker. Og så kan den regulere en samtale. Og eksempler på det her, det kunne være, for eksempel hvis man snakker om, at en samtale, den kan udveksle meninger og stemninger, så kan man sige, at i dag der har jeg oplevet noget spændende. Hvis den skulle kunne markere roller og hierarki, så kunne man sige 10 stille, når far taler. Og hvis det skal kunne regulere samtalen, så kan man jo sige, de gider ikke snakke om mere, og derved så kommer man ligesom videre over et andet emne. Når man vokser op, så lærer man sådan helt basale grundregler, kan man kalde dem, inden for samtalen. Og det er egentlig sådan noget meget, sådan, du skal være oprigtig, og du skal være troværdig, og du skal være hensigtsmæssig. Ja, og det er oprigtigt, det går ud på at sige, du skal sige, hvad du mener. Troværdigheden, du skal sige sandheden, fordi ellers kommer du ikke særlig langt. Og hensigtsmæssigt, du skal tage hensyn til, hvad de andre også siger, du skal lytte til dem, og tænke det igennem. Samtalekæder. Som sagt, så er en samtale udveksling af ord mellem to personer. Man kan jo ikke tale med sig selv, der skal være to til en tango. Og de her samtalekæder, de har sådan 3 principper, som hedder respons, relevans og reference. Respons, det går ud på et nyt indlæg, som forholder sig til de forrige med hvad det hedder, med mindre det annoncerer et nyt emne. Så man kunne sige, hvad er klokken? Den er 4. Relevans. Alle sådan indlæg har en relevans. Og her, der kunne et irrelevant indlæg være, hvad er klokken? Den er rund. Ja, det kan man jo ikke bruge så meget, hvis man skal vide, hvad klokken er, hvis man skal nå et eller andet. Og så til sidst, så er der det, der hedder reference. I hvert indlæg, der sikrer man sig, at den anden ved, hvad man taler om. Og her der er et lidt sjovt eksempel, fordi at ordene, det er jo det samme. Hvad foretrækker du? Rom. Og Rom, det er jo både en by, eller det er jo Italiens hovedstad, og så er det også en drikkelse. Og så spørger man så i glasset, eller som feriemål. Yes. Samtaler, de har også de her forskellige typer. Der findes, jeg har bare lige udplukket et par, sådan formel samtale og en uformel samtale. Det handler sådan egentlig om, hvorvidt samtalens mål det er lagt fast. Hvis man snakker om den formelle samtale, så er det et fastlåst mål. For eksempel, som lige nu, der prøver jeg at snakke om det her emne til dig, der sidder og kigger. Hvorimod en uformel samtale, det kunne være 2 venner, der snakker. Det behøver jo ikke at for eksempel lige være om, hvordan man samtaler. Så er der også det, der hedder asymmetrisk samtale, og det, der hedder symmetrisk samtale. Ja. Asymmetrisk samtale, det kunne man sige, det vil måske være en lærer, der snakker i klasseværelset til sine elever, hvor hun ligesom uddelegerer opgaver og giver dem ting, de skal snakke om. Hvorimod den symmetriske tale, det er sådan primært diskussioner, hvor alle de sådan skal mene noget, eller skal ikke mene noget. De skal bidrage med samtalen, for at den kan køre. Ja. Okay. Når vi taler om at holde tale eller oplæg, så er der ligesom 3 appelformer, kalder vi det, som man kan bygge det her op om, og som kan præge en tale. Der har vi logos, ethos og pathos. Hvor logos, det er den, der taler til lytterens fornuft og logik. Man kan bygge den op sådan, at man henviser til nogle bestemte undersøgelser eller statistikker undervejs. Vi har også ethos, som handler om troværdighed. Hvis det for eksempel er en professor, der taler, kan han have et vist omdømme og vide en masse inden for sit område, så det kommer man ud fra, og derfor tror man på det, han siger. Og det sidste, vi har, det er pathos, der taler til følelserne.
Det kan for eksempel være i kampagner, hvor man indsamler penge til Afrika. Så ser man videoer af små sultne børn, og det får folk til at reagere, fordi det taler til deres følelser. Når man snakker om at tale, så kan man også komme ind på argumentationsteori. Og hvis vi sådan lige skal snakke om et argument, så har vi noget, der hedder Toulmins model, der er meget grundlæggende kan forklares med et belæg, en påstand og et hjemmel. Hvor belægget, det er ligesom begrundelsen for, at ens påstand er sand. Og påstanden er jo selvfølgelig det, man vil overbevise nogen om. Hjemlet, det er ligesom sådan en generelt bagvedliggende regel, der bakker op om ens påstand. Og hvis man har en længere tale, kan man bygge det op sådan, at man har flere argumenter med påstanden, som belægget kan bygge på. Så et belæg heroppe kan bygge på en påstand, og det belæg kan bygge på en tidligere påstand, og sådan kan det jo fortsætte. Vi kan også udvide modellen lidt, hvor vi har noget, der hedder rygdækning, som er en slags belæg eller begrundelse for hjemlet for den her regel. Vi har styrkemarkører, det er ord, der kan bruges som for eksempel sandsynligvis i ens påstand, eller helt sikkert, så man ligesom gradbøjer ens påstand. Og gendrivelse fungerer lidt ligesom rygdækningen gør. Gendrivelse er også et slags belæg for styrkemarkøren. Og når vi argumenterer, så handler det jo selvfølgelig også om at modargumentere. Der har vi nogle forskellige metoder, man kan gøre det på. Der er forskellige måder at modargumentere på. Man kan gendrive et argument fra modstanderen. Man kan fuldstændig benægte det. Og man kan også bestride det, altså gøre det besværligt for modstanderen at svare igen. Man kan også afvise modstanderens autoritet. For eksempel hvis det er en professor, kan man sige, at du ved ikke noget om det her, fordi hans område måske er et andet. Eller man kan opstille et dilemma, altså hvor man opstiller selve sagen som to sider, hvor man har modstanderens argument på det ene og dit på det andet, og gør det helt umuligt for lytteren at kunne gå med på modstanderens argument. Udelukkelsesmetoden er også, hvor man ligesom opstiller en slags valgmuligheder og gør det umuligt at vælge andre end dem man selv støtter. Den her reductio ad absurdum betyder, at det sådan ligesom føres ud i det absurde. Det kan være, hvis man tager modstandens argument og så forestiller sig, at det her kommer til at ske, og det kommer til at fungere, som man gerne vil have. Og hvis man så gør det her og får det til at lyde absurd og som noget, der ikke kan fungere, kan det også få folk til ikke at kunne holde med modstanderen. Man kan også afsløre selvmodsigelser i den andens argument, og man kan afkvæbe argumentationsformen. Og det er sådan generelt det, det handler om med argumentation. Og når vi så har hørt om de her 3 appelformer og lidt om argumentationsteori, så er det meget vigtigt at vide noget om, hvad for en tale man holder, og hvad for en tale man har tænkt sig at holde. Og der er de her 3 former for taler. Der er en lejlighedstale, en retstale og en politisk tale. Lejlighedstalen kender vi mange af os i hvert fald fra konfirmationer og begravelser. Og for eksempel dronningens nytårstale. Det kan også være taler i en vælgerkreds, i det at det omhandler de her fælles værdier og fælles emner. Og man bruger meget patos i det her, fordi at det er de her følelser, man skal frem med og ramme ved tilhørende. Retstalen, det er emnet skyld eller uskyld, med at den her jurist, kan det være, skal fremføre en sag, om personen er skyldig eller uskyldig. Og det gør man meget med ethos og logos, fordi man skal have den her logik frem i tilhørende, at selvfølgelig er den her person skyldig. Og med ethos med, at man har ligesom læst det her jura, hvis man nu er jurist og står og fremfører sagen. Så får man ligesom underbygget sin sag der. Og den politiske tale giver også lidt sig selv jo, altså det er de her politiske spørgsmål og politiske værdier, der er emnet. Og man bruger meget logos og ethos også her, specielt logikken med de her statistikker, der underbygger, hvorfor man skal være den næste statsminister for eksempel. Og de her taler er mest ved politiske møder, debatter og for eksempel en politisk åbningstale i Folketinget. Ja, når man så skal opbygge den her tale, eller analysere en tale, så har man en metode via Ciceros pentagram. Det er den, der ses herovre i siden, hvor man ligesom kan se, at alle former, alle dele inden for den her tale påvirker hinanden.
Den første del, det er emnet. Hvad vil du frem med? Altså det er, hvorfor står du her, og hvad er det, du gerne vil sige? Så skal du bagefter tænke på, hvem er det, du siger det til, som er inde under modtageren. Selvfølgelig skal man tænke på, om man snakker til et lille barn eller statsministeren. Og det skal man også tage videre med sig ind i sproget, hvor at man selvfølgelig ikke skal overvurdere eller undervurdere nogen. Hvis man undervurderer nogen, så kan de meget hurtigt blive fornærmet og gider ikke lytte til dig, og det går ikke så godt. Så det skal man også tænke meget over. Og situationen spiller selvfølgelig en rigtig stor rolle også, som også påvirker, hvad for et sprog du vælger. Man skal selvfølgelig ikke grine til begravelse. Ja, og den sidste, det er afsenderen, hvor at du skal tænke på, hvis du skriver talen, hvad for en appelform vil være bedst for mig? Har jeg meget ethos inden for det her emne, eller skal jeg måske vælge lidt mere på følelserne? Og hvis du analyserer den her tale, så tænk på, hvem siger talen, og hvorfor vil han eller hun frem med det her budskab? Og på den måde, der påvirker de ligesom alle sammen hinanden og skaber den her helhed af en god tale. Og hvis det ikke fungerer sammen, så er det selvfølgelig en dårlig tale. Jeg er færdig med.